håber jeg, at I har en præsentation, som I kan se. Godt. Jamen, først skal jeg lykønske kollegerne, Bengt og gode kolleger fra Svebratur, om at have vist en flot udvikling. Og selvom vi nogle gange skal konkurrere hen over Øresund mellem Danmark og Sverige, så må vi sige, at kollegerne i Svebratur har gjort et flot stykke arbejde. Og I er langt foran og har lavet en flot model i forhold til det branchesamarbejde, I har i Svebratur. Vi har under tiden haft god dialog og kontakt og et godt samarbejde og fået inspiration for Svebratur. I Danmark er vi ikke helt så langt. Vi har gennem mange år haft tradition for, at affald indgår til energifremstilling og afbrænding, og det betyder også, at en stor del af den plastik, der ligger i landbruget, har været anvendt til energiformål. Men forskellige lovgivninger gør, at vi er på en rejse i forhold til at øge genanvendelsen af affaldsstrømmen, både i landbruget og i hele erhvervslivet. Det vil jeg lige komme ind på og fortælle lidt om lidt. Og så vil jeg redegøre for, hvordan vi har arbejdet med det i Danmark. Dakofo er den danske brancheorganisation for de danske korn- og foderstofselskaber. De selskaber, som leverer produkter til landbruget og som aftager afgrøder ud af landbruget. Vi dækker hele den danske branche på det område. Og for et par år siden blev vi spurgt af vores medlemmer om ikke vi kunne prøve at arbejde med rammerne for at udsortere og genanvende plastik og plastikaffald ud af landbruget. Både det direkte affald og de emballager, der bliver afleveret i landbruget. Og baggrunden for det her blev skudt i gang er, at vi ved, der er mængder af plast i landbruget, og det skal genanvendes. Vi bygger på 2 politiske aftaler. En generel aftale fra 2020, hvor vores regering satte et todelt udsorteringsmål for plast, som vi dengang sendte til forbrænding, nu skal udsorteres. Landbrugssektoren skal udsortere 50% af plasten til genanvendelse i 2025 og 80% i 2030. Oven på den aftale kom der 2 år senere en politisk aftale for det, vi kalder det udvidede producentansvar for emballage og engangsplastprodukter. Den aftale den indfører et producentansvar for alle virksomheder, der markedsfører emballage, skal både organisatorisk og økonomisk stå til regnskab for disse emballager og skal sørge for, at de bliver udsorteret. Og målet her var naturligvis, at emballagerne skal udsorteres i langt højere grad blive anvendt til genanvendelse. Det er en politisk aftale, som ligger rammerne for det her, og som følger på også de EU-politiske beslutninger. Jeg tror faktisk, at en lang række lande i Europa har sådan en lovgivning allerede, men i Danmark har man ikke haft udsortering på samme måde, som jeg startede med at sige. PT har vi lavet en kortlægning for et par år siden af mængden af plast, og vores vurdering er, at der er omkring 12.000 tons landbrugsplast, fordelt med 75%, som ligger i kategorien bindegarn, ensilage og vapfolier. Det vi betegner som enten landbrugsplast eller ægreplast. Og den anden del, de cirka 25%, er reelle emballager, big bags, dunke og sække med videre. Det vi har arbejdet med i DLPI som et partnerskab har været at forsøge med inspiration for kolleger, blandt andet i Svebratur, men også kolleger i andre lande, og etablere en samlet løsning for landbruget, så det skal være simpelt for landmanden, for landbruget at udsortere sin plast. Der har også været et ønske om i større grad at få sporbarhed på nogle af de emballageprodukter, der bliver brugt i landbruget. Så vi har etableret et samlet partnerskab, der hedder DLPI, Dansk Landbrugsplastindsamling, som består af Dakofo som brancheorganisation for korn- og foderstofvirksomhederne, CropLife Denmark, som er brancheorganisation for virksomheder, der markedsfører plantebeskyttelsesmidler. Så har vi samarbejdet med Viking Genetics, som er leverandør til kvægbruget, og vi har samarbejdet med Arla Foods, som har et interesse i at facilitere og stimulere udsorteringen af landbrugsplast
set i lyset af, at kvægbruget i Danmark er den sektor, som har de største mængder af landbrugsplast liggende, de her agrifolier. Ønsket har været at etablere et partnerskab i og for landbruget som en kollektiv, simpel og effektiv måde at få udsorteret plast på. Det er sådan, at alle virksomheder med den lovgivning, der blev sat i kraft i 2022, alle virksomheder skal være medlem af en kollektiv ordning. En kollektiv ordning er en ordning, hvor alle virksomheder, uanset om de er i landbruget eller i detailsektoren eller i helt andre sektorer, skal være medlem og betaler for de mængder af emballage, de markedsfører inden for forskellige kategorier. I kan se de forskellige kategorier her. Der findes i dag 4-5 forskellige ordninger, kollektive ordninger. Som virksomhed er man medlem af sådan en ordning og betaler til ordningen, og den kollektive ordning har så aftaler med de lokale kommuner rundt i Danmark, hvorfra affaldsindsamlerne kan henvende sig og få refusion for de emballagefraktioner, de henter og sender til oparbejdning. Det er en måde at håndtere det her på, hvor alle virksomheder one-stop shop kan melde sig ind i en kollektiv ordning. Det skal de og betale for. Hvis man er medlem af en kollektiv ordning, så opfylder man sådan set de regulatoriske krav i forhold til at være dækket det her producentansvar. Men der er faktisk en mulighed, fordi nogle virksomheder vil ønske sporbarhed, og der er mulighed for at etablere det, vi kalder en egen tilbagetagningsordning, hvor en virksomhed kan tilbagetage enten enkeltvis sine egne emballager, eller den kan gå sammen med virksomheder af samme type og facilitere sådan en kollektiv egen tilbagetagningsordning, hvor man henter. Og i landbruget ved vi, hvor plasten bliver afleveret, vi ved også, hvor den bliver brugt, og derfor er den også nemmere at hente. Og der ligger nogle store mængder af ensartede fraktioner. Så tanken for os har været med afsæt i landmandens forbrug af plast, at han kan kontakte partnerskabet DLPI med henblik på at få afhentet både ensilage og varpfolier på bestilling og indsamling af emballager koordineret via DLPI. DLPI har en aftale med den kollektive ordning, der hedder emballage retur, i forhold til at kunne indberette de mængder, som ordningen selv tilbagetager som en egen tilbagetagningsordning. I DLPI har vi et samarbejde med Viking Genetics, som koordinerer indsamlingen af i dag agrifolier med en leverandør, der hedder AFA Nord, som er tysk operatør og har stor og dyb indsigt i at afhente agrifolier i landbruget. De opererer i store dele af Tyskland, særligt den nordlige del af Tyskland. Viking Genetics har også en mulighed for at indberette til myndighederne for den enkelte landmand, hvor mange kilo plastik, der bliver afhentet, således at landmanden kan redegøre over for sit miljøtilsyn, at han lever op til kravene omkring udsortering af landbrugsplast. Og med den her cirkel er det muligt, at AFA kan hente landbrugsplast ude direkte hos landmanden. Det er den måde, vi arbejder med cirklen rundt om vores system. I dag er vi aktive på landbrugsplast, og vi arbejder med rammerne for også at udvide det her til andre emballagefraktioner, big bags og dunke. Vi har en hjemmeside, hvor man kan læse om, hvordan vi arbejder med det, og hvordan man bestiller afhentningen af plast i landbruget. Lige nu ligger priserne på 860 kroner per ton ex moms for afhentning af agrifolier. Der er også nogle krav til, hvordan de skal være sorteret, og nogle yderligere tillæg, hvis ikke plasten er sorteret. Vi har åbnet op for, at landbrug kan tilmelde deres bedrift med en interessetilkendegivelse, hvis de ønsker at være del af en større udrulning af en indsamlingsordning. Gør man ved at udfylde en interessetilkendegivelse med informationer, og så ved vi, hvilke landbrug, der vil være interesseret i at indgå i en eventuelt kommende indsamlingsordning, hvor vi ruller
den her ordning ud. Men først og fremmest, landbruget vil faktisk gerne udsortere, det mærker vi klart. Vi må også erkende, at den regulering, vi er underkastet i Danmark, har været en moving target. Vores myndigheder har ændret reglerne omkring producentansvaret utrolig mange gange, og der har været mange forudsætninger, som har ændret sig over de sidste 2-3 år, som har gjort det meget svært for både virksomheder og for DLPI at udarbejde en effektiv ordning, som både kan levere på målsætningerne om udsortering, men som også kan levere en økonomisk bæredygtig løsning, hvor vi ikke pålægger landbrug og virksomheder unødige omkostninger. Vi er ikke meget imponeret af vores myndigheder i deres måde at gøre det let for det danske erhvervsliv. Det gælder både for landbruget og for virksomhederne, forsyningsvirksomhederne rundt om landbruget, men det gælder i særdeleshed for hele det samlede danske erhvervsliv. Så det har været svært for os at operere i et politisk miljø, hvor der har været meget moving target i forhold til omkostningsstrukturer, i forhold til regler, i forhold til dokumentation og virksomhedernes forventningerne fra myndigheden til virksomhederne. Det udvidede producentansvar trådte i kraft 1. oktober 2025. Kun 20 dage før producentansvaret skulle træde i kraft med en aftale, der blev indgået tilbage i 2022, altså 3 år tidligere, ændrede regeringen betingelserne ganske radikalt. Og det er klart, at for en indsamlingsordning med så ustabile vilkår, gør det svært for os at være operative og være økonomisk konkurrencedygtige. Så vi har været nødt til at hive i håndbremsen og tilpasse os den nye virkelighed med de nye tilpasninger, som vores regering kom med. Og derfor er vi ikke startet indsamling af emballage op endnu, men har fokuseret på alene landbrugspladsen, hvor vi har et godt samarbejde med AFA Nord og er aktiv allerede. Så bare lige for at give et roadmap. Vi arbejder med rammerne for det her. Producentansvaret er trådt i kraft. Vi har indsamling af agraplast og kigger på mulighederne for at rulle emballageindsamling ud. Og det er der, vi er nået til i dag. Wow! Klaus, dette var kjempespennende. Det var utrolig interessant å se det fokuset på produsentansvaret og sporbarhet, og det med å ha stabile vilkår og rammebetingelser. Utrolig spennende. Det var veldig fint å få dere sammenligne med hverandre, og det skal vi studere nå. Etter en tid med spørsmål med Norge, men det noen spørsmål, så kan de stilles nå. Vi har satt av 5 minutter. Dere kan stille spørsmål til Klaus. Ja? Johannes? Hallo, jeg er dansk og bosat i Norge, og jobber med indsamling af plast i naturen, sådan strandrydding og den slags. Det finder en masse landbrugsplast. Men mit spørgsmål til dig, Klaus, er, bliver den danske indsamlede balleplast, bliver den brugt til noget nu, eller er vi ikke kommet så langt i Danmark endnu, at det faktisk er et produkt? Man er i gang med at indsamle den. Som sagt, vi har rullet samarbejdet ud med virksomheden AFA Nord, som udsorterer og sender den til oparbejdning til forskellige produkter. Og du må ikke spørge mig det specifikt alle destinationer, hvad man bruger den til, men den bliver oparbejdet, og jeg har faktisk været nede og besøgt deres anlæg, der ligger i Nordtyskland. Et meget spændende anlæg, og der sker meget i Tyskland på det her område. De er dygtige. Men der er ikke nogen af de anlæg i Danmark, nogen pladser? Som jeg startede med at sige, vi har nok i første omgang været dygtige til at indsamle og udsortere plastik til energiformål, eller generelt affald til energiformål i energisektoren. Der bliver investeret og bygget store anlæg i Danmark til at håndtere forskellige fraktioner af emballage, men fælles for dem er,
at de har svært ved at håndtere sådan en kompleks størrelse som landbrugsfolier, som dels er nogle meget store stykker plastik. Det er klart, det kan findele, selvfølgelig kan det. Og så må vi også erkende, hvis jeg skal sige det på en lidt munter måde, landbrugsplasten er pænere, når den bliver afleveret før brug, end når den kommer retur. Så har den for vane at være lidt beskidt, våd, mudret med forskellige. Vi bruger helst ikke ordet forurening, men soilage, som et godt udtryk, med afgrøderester osv. Men det er klart, at vi forventer over tid og år kom ved den her genanvendelsesudvikling, vi ser, vil jo formentlig brede sig på tværs af alle lande i Europa. Men PT tror jeg ikke, der med den viden, vi har i dag, det kan være, at tage fejl, at der er sket noget nyt, men er der ikke de store oparbejdningsstationer, der kan håndtere sådan nogle komplekse størrelser som landbrugsfolierne. Der findes virksomheder, som arbejder med big bags og alle mulige andre funktioner. De er nemmere at håndtere og mere ensartet. Ja, tusind tak. Cecilie Bond. Ja, tak for præsentationen. Jeg har et par spørgsmål. Så de samme type spørgsmål, der gik til de svenske selskaber. Og det første er, om I har fået nogle tilbagemeldinger fra landmændene i Danmark. Hvad savner de? Hvad mangler der? Og måske også, hvordan har det, altså tjenesterne ude til landmændene ændret sig fra sådan de håndterede sin plastik før jeres tjeneste kom. Det var det første spørgsmål, og det andet spørgsmål går på de typer plastik, der går til grøntsagsproduktion. Så jeg kender ikke de danske ord, men potter og bræt og fiberdu, kalder vi det i Norge, markdække. Alle de fraktioner, der det ikke er så meget fokus på. Kender du til, om der sker noget på det i Danmark? Du er muted, tror jeg. Tak for det. Så lykkedes det alligevel ikke at få slået mikrofonen til. Det sidste spørgsmål først. Ja, det bliver der arbejdet på. Grøntsagsdu og de fraktioner arbejder man også på at få afhentet. Og vi mærker også interessen fra den type planteproducenter, som anvender de her. Og det bliver der også fundet løsninger på. Den virksomhed, vi samarbejder med her, kan også godt tage de fraktioner, som anvender blandt andet i grøntsagsproduktionen. Så det første spørgsmål, jamen ja, vi mærker en ændring. Man er godt klar over i landbruget, at vi er i en game changing period, at vi skal udsortere. Vi kender det fra vores privat husholdninger, vi sorterer i 5 skraldespanden, og ja, det er besværligt, men når man har vendt sig til det, så er det jo ikke svært det. Vi mærker, at landbruget rigtig gerne vil, og også er klar til at finde løsninger. De skal bare have præcis anvisning for, hvordan skal vi fraktionere og sektionere, og hvordan gør man det smartere og mest effektivt. Det mærker vi helt tydeligt. Vi hørte fra kollegerne i Svebertur, at man har lavet et effektivt system, hvor landbruget kører og afleverer på opsamlingspladser. Vi er i et analysearbejde i store dele af det danske landbrug, tror jeg, men man vil nok foretrække at få det afhentet. Og det er klart, hvis det er en ordning, hvor man betaler for, hvor landbrugeren betaler for kørsel, så er det ikke så svært. Men med producentansvarets implementering i Danmark påfalder den regning de virksomheder, der markedsfører emballagen. Og upåagtet at plastik kan genarbejdes og måske anvendes til forskellige formål, nogle gange afsættes også, så man kan sælge det, så er kostdriveren her, det er transport. Det er dyrt, og det er dunke og big bags, de fylder meget, men vejer lidt, og derfor er det økonomisk tungt at køre med. Men for at svare på det spørgsmål, ja, vi mærker en klar interesse og en villighed til det her. Det ved man godt. Det er en del af det at drive en professionel virksomhed, også et professionelt landbrug. Der er nogle fraktioner, der skal afleveres og genanvendes, og det er man klar til.